rigtig dygtige til springridning. Så det bliver heste og tøser og derudaf. Og så i det skal vi udvikle 100% hendes radio. Og det glæder mig lidt til, men jeg frygter altså også lidt, det bliver sådan noget pige, pusse, nusse, det sløjfer i håret-agtigt. Men ja, nu må vi se, hvad der sker. Så er vi lige kørt ud af Skiby og på vej til Skjoldmosegård, hvor, ja, hvor vi skal lave noget ridning. Jeg hedder Gorm Wisving, og jeg er kok. Og jeg elsker at lave mad. Jeg vil være med til at lave den første generation af unge mennesker, som er bedre til at lave mad, end deres forældre er. Jeg vil ud og møde nogle cool unge mennesker og finde ud af, hvad de brænder for. Og så skal vi opfinde 100% deres ret. Det er altså helt forfærdeligt hyggeligt at køre rundt her på landet. Jeg føler mig altså helt hjemme. Så kommer Gorm, og så skal vi opfinde 100% min ret. Og så skal vi servere den for mine ridveninder. Jeg vil gerne vise ham, hvad ridesport er. Ikke bare en pigesport, det er en hård sport. Og det kræver mod at ride. Jeg rider hver dag og heste alt for mig. Retten skal inspireres af ridning selvfølgelig, og kød og salat og alt sådan noget. Der skal ikke være kartofler i. Nej, puha. Det smager ikke godt. Skjoldmosegård. Ja tak. Hej så. Goddag. Hej, jeg hedder Gorm. Hej, Louise. Hej, Louise. Fedt, det var dig, jeg skulle møde. Ja. Vi skal se på nogle heste. Ja. Og noget ridning. Mm. Først skal vi se på en bus. Ja, den er godt nok fed. Er det godt fed? Den er meget fed. Det er her, vi skal stå og lave mad snart. Ej, hvad sagde Ja, det kører, ikke? Jo, det må man sige. Jeg skal nok rydde op, når vi skal i gang med at lave mad, ikke? Hvad kan du godt lide af mad? Jeg kan godt lide kød. Masser af kød. Og salat. Og salat? Mm. Hvad kan du ikke lide? Kartofler. Dødsret kartofler. Ja, puha. Heller ikke som pomfritter eller sådan nogle ting? Jo, men så skal der ikke for meget kartoffel i dem. Så det skal være mest frityrefedt og ikke så meget kartoffel? Ja. Er det hårdt at rydde? Det er der mange, der ikke tror, det er, men det er rigtig hårdt at ride. Nej, jeg troede, det var sådan et pussenusse, og skal vi binde mange sløjfer i håret på? Nej, det skal vi ikke. Nej, det skal vi ikke. Nej. Nej. Du er ikke sådan en, der pynter helt vildt? Nej, det er jeg altså ikke. Det skal bare være så naturligt som muligt. Kan det være farligt? Ja, det kan man godt sige, at jeg godt kan. Altså, det er levende dyr, du med at gøre. Du ved aldrig, hvornår de bliver bange for noget. Jeg er lidt, altså, jeg bor sådan lidt nervøs. Jeg glæder mig også rigtig meget. Det skal nok blive sjovt. Tror du, det er sjovt? Okay. Ja. Tror jeg kan finde ud af det? Ja. Det nok kunne. Nå, for at vi kan og finde min ret, 100% min ret, skal vi vel se på gården og træne lidt og se på hestene. Helt sikkert. Det lyder som en god idé. Kan vi se på den? Ja, tak. Nå, hvad har vi her? Det er så rytterstuen. Rytterstuen! Kom, Nudels. Ja. Nudler kan jeg godt lide. Okay, der har I så et lille køkken over. Ja, det er... Det er jeg glad for. Det kan jeg mærke. Ja, ja. Det er sådan, det er tingen. Ja. Mikrobølgeovn og en elkedel. Det er lidt vigtigt, når vi tænker, at jeg tænker på, at man skal opfinde 100% din ret i morgen, at det skal være noget, man skulle kunne lave her. Fint. Og gulerødder. Sej. Må jeg tage en? Ja. Fedt. Men skal vi ikke også tage en eller to med ned til hesten? Og meget god idé. Kan det være, at I bliver gode venner? det er lidt vigtigt, at vi bliver gode venner. Nå, så skal vi ud og finde den. Det skal vi. Fedt. Afsted. Hvad hedder den her? Den hedder Superstar. Superstar? Ja. Okay, det sætter altså ligesom baren lidt højt for mig, synes jeg. Hvad gør man så? Skal man så bare lukke den hen med nogle gulerødder? Jeg tror, hun kommer herover. Ej, jeg tror, jeg kommer ind i dag. Nej, det kan da godt forstå. Det er også virkelig dejligt vejr. Så er vi sådan lidt inde på den område, hva'? Det er vi. Så skal man altid være lidt på vagt. Okay. Den gider ikke ind i dag, den der. Vi er overhovedet ikke venner endnu, den der. Så, jeg har fanget en hest. Ja. Nice. Ja, det er okay. Jeg har fanget sådan lidt. Man skal lige op. Hej, piger og drenge. Velkommen til træning i dag. Vi har fået en ny mand med på holdet.
i dag, og det er gården. Så nu må jeg lige vise, hvordan tingene skal gøres her. Ja, det går med. Det er forfærdeligt højt op. Super, det er Louise. Nå, kom så. Jeg synes, ja, jo, det går rimelig godt, synes jeg. Hvad for en udfordring? Og prøve at springe uden sadel. Kan man det? Ja, ja. Godt så. Jo, men jo, så må jeg også give en udfordring i morgen. Det gør du bare. Okay. Jeg gjorde det. Ish. Hold da fest. Jeg er godt nok blevet stiv i benene, synes jeg. Det var altså ikke helt så meget sådan en lusse-pusse-ting, som jeg kunne huske. Men jeg må sige, du tog udfordringen flot. Tak. Ja, jeg synes også, det gik ret fint. Skal vi ikke bare ses i morgen i min bil, og så... Det gør vi bare. Så laver 100% din ret derfra. Jeg tror lige, jeg skal hjem og massere spag på eller eller andet. Kan du... Tak for loven. Så. Tak for i dag. Selv tak. Vi ses. Ja, jeg er lidt stiv i stængerne fra i går, men det skal nok blive en god dag. Så skal vi ind og handle lidt. Start med grøn. Gulerødder. Så bliver vi venner med hestpigerne. Eller hestene. Eller begge dele. Sådan nogle tager vi også lidt af. Sådan der. Ja, tomater. Også sådan her. Aha. Hævnens time. Det er kartofler. Louise, hun elsker sig så. Eller ikke. Dødsretten. Hun gav mig en udfordring i går. Nu er det altså hendes tur til at udfordre. Så sker der noget. Louise, hun elsker bøffer. Så nu udfordrer hende med kartofler. Ja, der skal altså være en kødsymfoni oveni. Så er Louises tur til at få en udfordring. Hej så. Hej. Hej Louise. Tak for i går. Selv tak. Det var sjovt. Det var det. Jeg er stadig en lille smule øm i stængerne, synes jeg. Nej, det er godt. Ja, kan man gøre noget ved det, egentlig? Ja, bare en ridetur med. Nej, det tror jeg er en dårlig dag. Men nu er vi på min ridebane. Skal lave noget mad. Vi skal opfinde 100% din ret. Men jeg fandt ud af i går, at det der ridning, det var jo ikke sådan en pusse-nusse-sport, altså som jeg lidt havde en fordom om, måske. Ja. Og så jeg jo jeres køkken. Ja. Og jeres kopnudler. Der er jo kun mikrobølgeovnen, faktisk. Så det skal være noget, der er nemt sådan at varme op, tænker jeg. Ja. Så det bliver spændende, hvad vi kan finde ud af der. Men jeg har købt en masse forskellige ting. Så kan du se her. Først og fremmest, så fandt jeg ud af det her med gulerødder i går. Det var en god idé. Ja. Men vi er bare vildt gode venner med alle. Det er jo næsten ligesom om, at hesten og jeg spiser sådan lidt det samme. Altså, der er brød og gulerødder til hesten også, ja. Og det er ret sjovt, synes jeg. Så jeg tænkte lidt, at vi skulle prøve at lave noget, som, hvor at noget, i hvert fald noget af retten, det kan hesten også spise. Så fik jeg en udfordring af dig i går. Nej. Vi skal have gang i den der. På en eller anden måde, skal vi se. Jeg har altså nogle gode idéer. Okay, det må vi håbe. Ja. Da Gorm han tog kartoflen frem, tænkte jeg, åh nej. Det er virkelig mit værste mareridt, de der kartofler der. Købte forskellige bøffer og købte bacon har jeg også købt. Og så var der de her cup noodles. Jeg så altså folk, de gik hele tiden og spiste cup noodles. Så jeg tager en masse bouillon med.
Det er bare sådan noget sko suppe base ting, så vi får noget smag i. Min idé ligger jo lidt i, at gøre noget rart for dig, og så gøre noget ikke så rart for dig. Og så blande alt det her sammen på en eller anden måde i noget mad. Jeg synes, det virker som om, du prøver at udfordre vores couples. Ej, det fik, har jeg fået lidt lyst til, for det gør ondt i det kokkehjerte nogle gange at se sådan noget. Men jeg kan godt forstå det, fordi det er nemt og hurtigt. Har du nogensinde smagt kartoffelsuppe? Nej, det tror jeg ikke. Det prøver vi lige en version af. Okay. Og hvis den er helt galt, Louise, ikke? Ja. Så låser du mig bare ud i bussen, og så laver du noget selv. Det skal jeg nok finde ud af. Ja, præcis. For jeg vil godt prøve at lave sådan en kartoffelsuppe, hvor vi så også skal have det her bøf indover. Og det kan godt blive, det skal vi lige tænke over, hvordan vi gør det. Fordi ja, den er lidt tricky, den har jeg ikke selv helt lige på plads. Det er mega sundt, og det er sindssygt nemt at lave. Godt. Men kartoffelsuppe, der er kartofler i. Vi laver også en super nem version med noget bouillon, eller hvis man har noget fond, kan man bruge det. Skrætter vi nogle kartofler, så den ikke bliver sådan, sådan brun og kedelig at se på. Måske lidt peberkorn over koge. Og så skal den blende, så den bliver sådan helt fin, glat, hedder det. Så den uden klumper i, eller noget som helst. Og så skal vi lave det der sprøde. Vi skal ligesom gøre for gang nu. Bacon. Og så tænker jeg, at vi laver noget sprødt sammen med rugbrød også. Mm. Og så bager det. Og så, så må vi finde på en eller anden måde, hvor vi kan mase det lidt på. Så det bliver sådan en sprød krumme, ligesom det hedder ymerdrys eller sådan noget. Men bare med bacon og rugbrødsmag i stedet for. Fedt. Så jeg starter med det. Er du god til at skrælle kartofler? Det finder vi ud af. Jeg kan bedst lige at skrælle væk fra mig selv. Men man kan også skrælle den anden vej. Kør. Hvis jeg, så ordner jeg bacon. Så er det for at krumme fingrene sammen sådan her, så du ikke har fingerspidserne for os. Nå, okay. Så når du skærer, så skærer du ikke. Eller skærer langt fra fingrene, ikke? Jo, jo. Men på den måde, så får man ikke lige skåret fingrene af. Vi skærer lige nogle tern her. Ja. Fordi det er meget hurtigere at koge ham her, end at koge ham her. Dum, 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 dum. Yes, men vi har sat suppe over. Vi har sat vores crumble, altså vores sprøde drys til suppen over. Så ja, vi er godt på vej. Nå, nu skal vi gange kødet. Det skal vi. Yes, som fyldt til suppen. Men inden jeg skærer kød, så ved jeg det, så sørger jeg naturligvis lige for at skifte skærebrættet her. Grunden til, at jeg skal skifte skærebræt nu her, når jeg ved at det, går fra at jeg havde lavet grøntsager til at jeg skal skære kød, det er, fordi der godt kan være sådan lidt bakterier på grøntsagerne, og det skal vi ikke have blandet sammen med kødet. Hvad er det, altså, hvad er det egentlig, du godt kan lide ved bøffer? Altså, en god mør bøf, det er jo altid godt. Ja, det må jeg giver dig ret. Jeg kender en historie om sådan et hestefolk, altså nogle sådan nomader, der rejste rundt med deres heste. Det hedder tatarerne. Egentlig meget sjovt, fordi sådan et bøfkød hedder også tatarerne, man har hakket det, ikke? Jo. Når de skulle mørne deres kød, så lagde de det ind under sadlerne, mens de red fra det ene sted til det andet, hvor de skulle bo. Kan du ikke lige finde nogen, der kan ride på det der? Hej, Karoline. Det kunne være meget sjovt at prøve om, at få mørnet det her kød. Ja. Til dem vil jeg tænke, om du kunne prøve at ride med det. Sådan, hvor vi ligger under sadlen. Ja. Det ser rigtig fint ud. Rigtig fint. Nu vil jeg gå ind og se, hvad gården siger til. Ja. Tak for hjælpen. Fedt. Det virker da meget godt. Det gør det da. 1-0 til hestefolket. Bum. Jamen, så skal vi bare skåret ud. Det er sådan lidt spændende. Så tænker jeg lige, at vi skærer det først til nogle strimler her, ikke? Mm-hmm. Så når man skårer det hele strimler, så skal man lige vende op. Og så skærer jeg sådan nogle her små tjern, tænker jeg. Ja. Men vi skal bare passe på, at vi ikke steger det så meget, så det bliver tørt. Ja, det skal vi. Når det er så småt her, ikke? Jo. Så, så det er noget med en pande, hvor den er virkelig varm. Virkelig så, varm. Hurtigt. Ja. Og så med flammer. Men vil du ikke ordne det her? Jo. Nogle små, jeg finder lige en skål, du kan tage det op i bagefter. Louise er færdig med at skære kød nu, så det skal vi have marineret, så det kommer op i suppen. Vi giver det lige lidt basilikum, og så tænker jeg lidt citronskal. Bum, noget med det der. Og så har jeg i gang med at skære gulerødder i nogle små stykker, som vi også skal bruge til fyldet i suppen. Så er kødet marineret. Det skal bare steges. Og gulerødderne er skåret. Så har vi fyldet det ligesom her. Dunk. De skal også i steges af sammen med kødet, tænker jeg. Så det bliver sådan, så det ikke er rå gulerødder, ikke? Men vi skal ligesom have blindet kartoffelsuppen. Ja. Den har jo stået rigtig meget kogt her. Nu prøver jeg lige at prikke lidt på kartofler. For lige at se, om de er helt bløde. Så vi netop får det der, hvor der ikke er klumper i, ikke? Hvor det sådan er helt cremet og lækkert. Jeg kan godt, lugten kommer sådan op nu. Puh,
Duften af kartofler. Nej, lugten. Lugten af kartofler. Nå, lad os prøve at putte den her over her, så hvis det sprøjter lidt, så den dernede. Bum. Bare tryk. Jeg tror ikke, det tror den er fint. Yes, kør. Er det for tæt på duften nu, eller er det perfekt? Ja, puh, den lugter godt nok noget slemt, den der. Vi skal smage den mere til nu her. Og på blyset igen. Sådan der. Så får det bare helt lav varme. Den er ret tyk nu, ikke? Jeg vil bare give det en lille smule mælk, så det bliver sådan lidt mere suppeagtigt. Og bliver sådan lidt tyndere, fordi den er jo næsten kartoffelmos, det her. Sådan der. Får den lige lidt her. Det der bouillon, ikke? Mm-hmm. Og kartoflerne, det kan godt være sådan lidt sødt i det. I hvert fald sammen kan det være lidt sødt. Ja. Så kunne det være fedt at putte en lille smule citronsaft i. Det der med, at ting er lidt søde, så prøv at give det sådan lidt... Hov, undskyld, fik jeg ramt dig? Med et par dråber citronsaft i, det kan altså smage helt vildt godt i supper. Og så skal du jo tænke over... Åh, jeg synes, det smager godt allerede nu. Den er altså ikke helt færdig. Men nu tager vi lige en tester. Prøv, hvor langt vi er kommet. Kartofler, kære. Nej, puha. Det smager ikke godt. Tør du? Måske. Tør du måske? Og hvis det er helt, helt forfærdeligt, så må vi finde noget andet. Ja. Sådan der. Skål. Mm. Jamen, jeg elsker det jo, så det er jo nemt for mig. Puha. Har du brug for vand? Eller var det sådan okay? Jo, okay. Er du sikker? Jeg kunne ikke rigtig smage så meget. Det smagte mest af dem. Det smagte mest af crumblerne, ikke? Jo, men det smagte fint. Fint, mand. Der var du heldig, hva'? Sejt. Jeg synes faktisk, at min udfordring det var størst. At jeg har overvundet min frygt for at spise kartofler på en anden måde. High five. Du har bestået udfordringen allerede. Ja. Det er så sejt. Perfekt. Jamen, vi rocker ruller. Skal vi bare stege nogle ting af? Så skal vi have den der crumble i gang. Prøv at nemme en gang. Det er for stort, så vi skal finde på en eller anden... Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Vi skal have det lidt mindre til at putte det på suppen. Så... Hvad med at putte det i en pose? Og få hesten til at trampe lidt på det? Så løfter det er ikke en... Altså, ja. Jo, men det er jo meget fint, for det er helt god, super god idé. Yes, perfekt. God, perfekt. Tak skal du have. Nå, mens vi er ude og få lavet crumble, så steger jeg lige kødet af imens, så det kan blive klar. Sådan der. Knaldvarm pande. Man kan bare dufte basilikum og citronskal og så videre. Og så vender man det lige et par gange her. Eller nu kan man se, hvordan kødet her, der har ligget ganske kort tid, har fået sådan nogle fin gylden stegeskorpe. Så er der crumble. Det er lige, hvad det er. Jeg slukker lige frem her. Så jeg har lige stegt kødet her imens. Ej, det dufter også helt vildt godt. Ja, ikke også? Jo. Må jeg lige se den der? Ja. Ej, det er blevet super godt, hva'? Det er helt vildt godt. Det er rimelig godt arbejdsredskab, sådan en hest der. Det er det. Det er ikke bare fornøjelse. Ej, den kan bruge så mange ting. Den kan bruge så mange ting. Fedt. Jamen, så skal vi bare lige stege gulerødder af, og så skal vi anrette den første portion. Ja. Og se, om det ligesom er pænt nok. Sådan der. Og se, hvor fint det bliver, ikke? Hvor gyldne. Ja, hold da. Så skal vi se, om det ser godt ud. Det kan være, at der måske lige skal et lille trick mere på. Men jeg tror, vi har en ret fed ret her. Det tror jeg også. Føler du, det er 100% din ret? Mm, jeg synes, det er fedt. Godt nok. Super. Sej. Det er blevet til en suppe, som består af kartoffelsuppe, som jeg har smagt til med en masse smør og citron og en masse urter. Så har vi det hele klar her. Gulerødder, kød, dejlig crumble, dejlig suppe. Så nu skal vi bare anrette, jo. Ja. Prøv lige at bygge en op her, så må du lige godkende. Så nu laver sådan en lille tårn her i midten her. Kødet. Det ser meget sejt ud der, synes jeg. Helt bestemt. Sådan der. Skal vi prøve at smage? Det smager jo mega godt. Det smager vildt godt. Det er virkelig en fed ret der, Louise. Det synes jeg altså virkelig, det er. Men jeg synes, det mangler noget. Ja, hvad? Der mangler noget grønt. Noget grønt som græs herude på landet.
Ja, der er måske der godt lige en ekstra farve på, ikke? Jo. Hvis vi skal være sådan helt tjekket. Helt sikkert. Ved du hvad, giv mig lige 10 sekunder, så finder jeg laver lige noget grønt til det. Sådan der. Er den grøn nok? Den er vildt fed. Det er persillesmør. Jeg har taget smør, lunet op, blendet det med en masse persille, og så har jeg sigtet det. Man kan bare sigte igennem en almindelig klud, hvis man lige har vredet den op i lidt vand. Den skal bare være varm. Men så er vi klar til at servere. Vi mangler egentlig bare at vide, hvad retten hedder. Ja. Vi har jo sprunget. Ja. Er det noget med en suppe, så hvad med springsuppe? Springsuppe? Tænker jeg. Louises 100% Louises ret, det er springsuppe. Det synes jeg er fedt. Ja. Helt sikkert. Jeg glæder mig rigtig meget til at servere den for mine rødveninder. Jeg synes selv, den smager rigtig godt. Og det bliver rigtig spændende at se, om de også kan lide den. Sådan der. Er I klar til at smage? Så. Bum. Retten, det hedder springsuppen. Og det er kartoffelsuppe, som er krydret med en masse ting. Og så er der sådan noget crumble-ting. Og så er der kød, som det er bøf. Vi har reddet med. Og det er rigtig godt mørt. Vi har spist det på en pande. Og så er der gulerødder, som også er super godt. Så håber, I kan lide det. Ja, det er spændende. Meget lækker. Det er godt. Tak. Jamen, I skal næsten smage jo. Ja. Det bliver lidt spændende nu, synes jeg. Det var dejligt. Det var godt. Det er jo 100% min ret, trods af, at der er kartofler, men vi har formået at lave det meget godt jo. Ja, det synes jeg. Det smager også godt. Nå, rødder. Tak fordi jeg måtte besøge jer i jeres rideklub. Tak fordi I har gjort mine ben fuldstændig ømme og stive som en gammel mand. Det skal nok blive godt. Hvor lang tid går der, før det holder op igen? Et par dage. Super. Ja. Yes, men tusind tak. Og tak fordi du havde opfundet ret sammen med mig, Louise. Tak. Det var virkelig sjovt. Virkelig hyggeligt. Kan I hygge jer? Spis færdigt. Og husk at lave det en gang imellem, i stedet for cup noodles, ikke? Det skal vi nok. Bare en gang imellem. Det er godt. Kan I hygge jer? Hej. Hej. Var det sjovt at lave mad inde i bilen? Det var helt vildt sjovt. Det var en rigtig sjov dag. Nej, jeg havde mad om hende. Min udfordring, det var jo til ham, at han skulle rydde uden sadel. Og så skulle jeg have en udfordring. Og det var også kartofler. Ja. Og jeg kunne ikke rigtig lide så meget andet, så det blev simpelthen bare til suppe. Ja. Fordi det kunne vi få til at smage ikke så meget kartofler.